Nu vil jeg vise den her teknik, der hedder tunesisk vrang. Og det, hvis man kigger efter, så ligner det også vrangmasker. Senere hen kommer der også noget, der hedder tunesisk glat. Men nu er det vrang. Igen starter jeg med at have lavet opslagning og henrække og tilbagerække. Og vrang er lidt mere besværligt. Man skal gøre lidt mere. Det man starter med, det er, først så tager man nålen under tråden. Man går ind i ribben, og så placerer man tråden under ribben, og så låser man den ligesom fast ved at slå om og igennem. Nålen under tråden, ind i ribben, sætter tråden under, slår om og igennem masken. Nålen under tråden, ind i ribben, og låser den fast. Så det er ligesom, man skal sørge for ligesom at få tråden til at ligge, så den danner den her vrangmaske. Og så er det den sidste her. Der kan man faktisk allerede se, at det danner de her vrangmasker. Og så laver jeg tilbagerækken fuldstændig som vi plejer. Det var tunesisk vrang.